Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depeche. Jeg vil fatte en super smart crossover, lavet i sort skin og lavet materet her foran, rigtig smart i looket. Den er også flot med sølvlynlåsene på, som er en del af looket. Der er en lille lynlåslomme her, og i det andet er der faktisk et stort rum, hvor der også er plads til kreditkort, hvor der er små rum, så den her kan også fint bruges som en taske og pung i et. Og der er også plads til smartphones. I det store rum er der lomme på den ene side og lynlåslomme på den anden side. Hernede ligger der også en lang regulærbar skinrem, som man kan klikke på her siderne, så man både kan bruge den som crossover, men man kan også bruge den som en clutch. God idé lige at imprænere tasken inden brug med en god skinimprænering, og så ellers læderballet som ind imellem. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.